Ja, jeg ved ikke hvorfor, men jeg finder mig på Nørreport lige nu i YouTube. I den her video. Lige nu gør jeg. Fordi at jeg sidder til free den ice skate. Jeg ved godt, at folk kommer til at kunne se, eller kan se sådan nogle gange. Sorry, så ser du så måske, at jeg ser, om jeg kan fjerne, men jamen, det er mig der. Ja, der er mange på det tidspunkt. Men ja. Free den ice skate 2019 i april måned, den 12. april 2019. Begynder her lige om lidt. Klokken den er ved at være lidt i 8. Og vi kører ind til sådan cirka 2 timer. Jeg kunne godt selv finde på at tage på rulleskøjt, men så jeg vil hellere have nogle side by side. For det der enhjulet rulleskøjt der, dem kan jeg simpelthen ikke holde balance på. Det vil jeg gerne nå med det samme, det ved jeg godt. Så hellere side by side, for så er jeg også mere sikker. Også på grund af min kæbeoperation og min skinne med venstre arm. Og jeg skal bare sætte lidt på. Men vi kører lige om lidt ud på de københavnske byrenser. Vi kører ikke så hurtigt, 30-40 km i timen. Jeg har ikke fartpilot, men det er sådan cirka den hastighed, vi plejer at køre. Og den her befinder vi, starter vi på Nørreport, fordi det er en gammel sted. De er ved at renovere der, så derfor starter vi på Nørreport. Og vi har gule veste på, derfor har jeg fået sådan en her på. Fra, jeg ved ikke om vi må sponsorere med firmaet. Det skal jeg lige passe på med. Men jeg tror, det kommer så mange i aften, fordi det er finale i X-Factor. Men lige nu er vi her, hvor vi hører lidt, og vi har kørt i lang tid, i 15 under 10 km i timen, og det råber indsigt fremad, så man skal være trænet med det her, man skal være i kondi. Man skal være ligesom rigtige mænd, eller rigtige dage, rigtige kvinder. Vi fylder sig med det her sted her, helt op til det, op til bygningen deroppe, så lige tilbage igen. Så vi kan næsten fylde det her sted her 2 gange. Og det er hævende koldt. Så YouTube, nu er vi endelig kommet tilbage til Nørreport igen. Og klokken den er, den er 10 præcis, den er lige præcis 10 cirka. Og vi har kørt, og vi har lagt det bagtrop, vi har lagt sådan lidt med på tværs. Så det vil kaldes for frit. Og mine ben, de sover. Fordi jeg sidder nede bag på motorcykel. Det er forbi DR-byen og Islands Brygge og hen over broen og gamle, hvad det hedder. Ja, jeg ved det. Jeg er ikke så kendt i København. Men jeg kommer nok til sin rettelse. Ikke næste fredag, måske heller ikke næste fredag, men 3 fredager. Så er det igen Really Nice Skates. Så jeg har lidt tid til at købe nogle rulleskøjter, side by side, tænker jeg. Og så når at være med måske næste gang med musik. Men nu skal vi lige have en lille briefing, og så er det altså bare hjem og sove. For sjældent hvor det koldt. Vi kører lige der hvor toget, hvor de plejer at fyre af nytårsaften. Der var cirka 3 grader varme. Så det er pivkoldt. Så jeg fryser lidt med en finger, så jeg skal have Hansen hul på igen. Hansken. For det er bare koldt.